Så sprang det afsted til løbet her, der var uden 6 Laszlo. 3 Enzo gik afsted til fronten, som nævnt først 5 Elusive Island nærmest. Indvendigt 2 Ventuari, 4 Savannah, og så sidder den der 1 Sir Christian inderst bærst. Men 3 Enzo er i front, husk vi manglede 6 Laszlo, der altså ikke kom med i løbet her. Så pulls der op foran Nikolaj Stott, tager lidt farten af 3 Enzo. Har Enzo den nærmeste af 5 Elusive Island. Indvendigt 1, 2 Ventuari, så er den der med 4 Savannah, sluttende 1 Sir Christian. Men i stille og roligt galop op mod publikum snart den sidste omgang i bro. 3 Enzo førende, 4-5 Elusive Island den nærmeste. Så sidder den der indvendigt 2 Ventuari, 4 Savannah og 1 Sir Christian ude på den sidste omgang nu. Men fortsat Nikolaj Stott styrende med den Tina Hovgaard trænede hest. 5 Elusive Island, 2 Ventuari, så går den lidt bedre med i anden spor. 4 Savannah mellem heste, smuttede den også lige med 1 Sir Christian. Sir Christian bevæger sig fremad i tredje position ned ad stadion langsiden sidste gang. Fortsat i fronten 3 Enzo, Elusive Island, Jakob Johansen har ikke gjort en forkert bevægelse lige derefter. Tempoet skærpes ned ad langsiden med fortsat i fronten 3 Enzo. 3 Enzo, 5 Elusive Island, 1 Sir Christian indvendigt, 2 Ventuari slutter feltet, 4 Savannah. Men tempoet er anderledes højere nu, hvor Sir Christian går lidt tættere frem med 5 Elusive Island mellem heste der. Men Enzo kan endnu i front. Enzo arbejder i fronten mellem heste 5 Elusive Island. I tredje spor kommer den 1 Sir Christian, og den kommer rigtig godt, men går lidt ud i banen her. Og så er det spørgsmål, om den kan tage de længder, den måske lige tabte der. Fortsat 3 Enzo førende med 5 Elusive Island. Så kom Ventuari også til, men det er fortsat Nikolaj Stott og 3 Enzo. 3 Enzo holder vel hele vejen hjem, selvom Ventuari kommer godt på det sidste stykke. Så er det 3 Enzo, der fører hele vejen rundt. Hård kampermanden og tredjepladsen mellem 5 Elusive Island og en godt afsluttende 2 Ventuari. Vi ser lige opløbet en gang mere. 3 Enzo, den brød lidt ud i banen. 1 Sir Christian der, så er det Elusive Island mellem heste. Ventuari kom rigtig stærkt også for Lea Olsen. Men Enzo og Tina Hovgaard og Nikolaj Stott, de blev svaret i dagens første galopløb. 5 Elusive Island tror jeg akkurat forsvarede sig til andenpladsen for Jakob Johansen, mens tredjepladsen til 2 Ventuari og Lea Olsen. Så mit bud på indløbsrækken her i dagens første galopløb, det bliver altså 3 4-5 og 2 ind over målstregen.